Goddag og velkommen igen. Så blev der sprøjtet lidt til aften, og jeg fik færdiggjort fronten, som er blevet grøn. Og jeg synes, vi lige skal gå ind og kigge på det. Det larmer lidt på grund af udsugningen, jeg har lavet, så man ikke bliver helt syg af at gå herinde. Det er lidt dele, der er blevet sprøjtemalet, nogle ting til bagbroen, bare med spraymaling og lidt grunder her. Men ellers så er den blevet grøn, som I kan se her. Sådan finishen i det er lidt svært at se her, men den bliver sådan mat. Den har fået et godt lag på forsiden, så jeg kan slive lidt på det, uden at det går igennem. Og hvis man tjekker bagsiden, så er det faktisk i virkeligheden sådan her, at den originale lak ser ud, hvor den er lidt blank. Og jeg kommer så til at slibe på den, så den kommer til at se mat ud. Men således ser det ud. Og ja, der hænger lige nogle... det må være kobling og bremse. Ja. Vi ses. Hej.